Tiene la palabra por un minuto y medio el colega Løkkegaard. Tak for det. Jamen, jeg er skyggeordfører på The Internal Market Scoreboard, og vil derfor koncentrere mig om det. Og der er det jo en glædens dag. Det er jo en dag, hvor vi alle sammen kan være enige om, at de her scoreboards, de her resultattavler, de fungerer rigtig, rigtig udmærket. De er en stor succes dybest set, og derfor så kan man jo formentlig kun være enige om, at der skal gøres noget mere for at fremme dem. Det er jo her i Strasbourg, at vi afslutter de ofte lange lovgivningsforløb ved at stemme i den store plenarsal herinde. Vi stemmer om hundredvis af forslag, og i denne her uge var turen så kommet til et par af de sager, som du, trofaste seer, så og hørte mig fortælle om helt tilbage i efteråret. Det drejer sig om udvikling og forbedring af de såkaldte scoreboards, eller resultattavler, hvor medlemslandenes evne til at gennemføre EU-lovgivning ordentligt og til tiden bliver sammenlignet. Resultattavlen udstiller de dovne og uduelige, og det har været uhyre effektivt instrument. Desværre var Socialdemokraterne imod dele af forslaget, men da det endelig kom til afstemning, havde de indset, at det var en tabersag at gå imod. Jeg noterer mig også at med glæde, at det ser ud som om, at Socialdemokraterne har fundet ud af det. Det er i hvert fald ikke er nogen god idé at stemme imod det. Her i Strasbourg er det et fuldtidsjob at forholde sig til de hundredvis af lovforslag, der skal stemmes om. I Venstres gruppe samles vi før hver afstemning og gennemgår forslagene. Det er nemlig ikke altid, at vi er enige med vores venner i den liberale gruppe. Her diskuterer vi for eksempel, om vi skal stemme nej til en ny skat. På skatteområdet er de nordeuropæiske lande ofte på en anden og mere liberal kurs end middelhavslandene. Det er også i Strasbourg, at vi er tættest på kommissærerne. Her er det Connie Hedegaard, som har første arbejdsdag i plenarsalen. Og her besøger jeg kommissæren for internet, bredbånd og telefoni. En vigtig dame at være på god fod med, hvis man vil have indflydelse på Europas digitale fremtid. Og så var det også i denne her uge, at kommissionsformand Barroso endelig fik sendt mig et svar på, hvad han havde tænkt sig at gøre, da han nedlagde kommissærposten for kommunikation og anbragte ansvaret hos sin partifælle Viviane Reding. Heldigvis lader det til, at han satte sig big time på kommunikation. Det er i hvert fald, hvad han skriver her i brevet. Så nu er der varmet perfekt op til min rapport om emnet, og den kommer om 2 uger. Men allerede i aften, fredag aften, kan du høre mere om det. Jeg er nemlig gæst i Danmarks Radios Aftenshow. Jeg håber, vi ses der. Ellers kan du kigge med her på Løkkegaard TV i næste uge. Vi ses i Bruxelles.